Årets femte bedste internationale album, det er Low, som I ser her, og albumet Hey What. Det er tredje gang, de arbejder sammen med produceren B.G. Burden. Og man må jo sige, at de kommer længere og længere væk fra deres udgangspunkt, det her skønhedssøgende lo-fi rock, sadcore rock. Nu der laver de nærmest collager, som er svøbt i støj og dommedagspassager. Men under det hele, der ligger Mimi Parkers og Alan Sporhawks smukke og skønne vokaler. Men mest af alt, så synes jeg, Hey What, det lyder som kirkesalmer, som er kørt gennem en blender. Det fjerde bedste internationale album, det er lidt af en overraskelse. Et album, som jeg kom lidt sent efter. Det er Jonas Policewoman, Tony Allen og Dave Okumu. Pladen, den er indspillet, eller lige før alle tre musikerne var med på Damon Albarns African Express-plade, og det var sådan set der, de lærte hinanden at kende. Efter indspillingen der jammede de, og det kom det sådan set det her album ud af. Det er skæv art rock, det er lidt jazzet, det er lidt soulet, men mest af alt så er det Tony Allens udødelige trommespil, som skinner igennem på hele albummet. Han har det her viskende og cirklende beat, som bare er helt fantastisk, og det er ligesom det, som definerer den her meget, meget fine plade. Endnu en overraskelse på min årsliste. Årets tredje bedst internationale album, Mick Flannery og Susan O'Neill. Egentlig så var det Robert Plant og Alison Krauss, som løb med al opmærksomhed på deres nye album, Raise the Roof. Men jeg synes, det her album, det kan noget helt andet. Mick Flannery, han er måske Irlands bedst bevarede hemmelighed. Han er en fremragende sangskriver med flere udmærkede plader på bagen. Han synger om mennesker på bunden af samfundet og social uretfærdighed. Flannerys lyse vokal, den rammer en hårdt. Og den står i fin kontrast til Susan O'Neills rustne og dybe vokal. Det her, det er nogle dybfølte sange med to kunstnere, hvis vokaler virkelig klæder hinanden. Årets andet bedste internationale udspil, det kommer fra en ung sangskriver, Cassandra Jenkins. Albumet hedder An Overview on Phenomenal Nature. Der hviler en tragedie over det her album. Hun var egentlig blevet håndplukket af David Berman fra Purple Mountains. Han var tidligere frontmand i Silver Juice. Hun skulle med ham som support på hans USA-turné. Men tre dage før turnéstart, der begik David Berman selvmord. En tung sag. Det er det kommet et smukt album ud af, og hun forvalter det her tab så inderligt, at det nærmest gør ondt, helt ondt ind i sjælen. Hun synger om det uforståelige, naturens kræfter og vandens helbredende kraft. Det er en lavmælte indie-sange, singer-songwriter-sange, og hun viser sin dybeste respekt for den afdøde David Berman. Den her plade, den anbefaler jeg. Det svenske punk-ikon, tidligere medlem af Ebba Grön, Imperiet, Thorström, han gør det igen. Album Dum som skinner er simpelthen årets internationale album. Han er en rastløs sjæl. Han er altid på vej. Derfor er han også flyttet til Berlin nu. Han har sparket sit gamle band på porten efter 20 år. Og albumet her, det er noget mere elektronisk end hans tidligere udspil. Det er sådan et krydsfelt mellem melankoli og poesi, og man kan hele tiden mærke det her nybrud, som ligger i luften. Og det er et karrieredefinerende album, og som har sådan en zen-agtig puls, og nærmest nogle kosmiske lydflader. Og det er ny elektronisk musik, kan man sige, fra Thorströms side. Han har ikke været så langt ude før i det elektroniske, men det fungerer rigtig fint. Han har blandt andet Titojo med på kor, og han har også First Aid Kit med som kor, og det er bare rigtig godt. Årets internationale album.